Og på vegne af os selv og partnerne, Headhunter-bureauet og talentbureauet Marker Marker og vores partner NOAH, The North Alliance, så er det mig en kæmpe stor fornøjelse endnu et år at byde jer rigtig hjertelig velkommen til fejringen af årets CMO og lancering af MList og MTR. Min egen refleksion er, at jeg tror jo, det bunder lidt i noget, som jeg møder hver dag i mit arbejde. Jeg er sikker på, at I møder det også. Det er den her sådan en gap closure kultur. Vi spejler os i vores konkurrenter og i hinanden, og så siger vi er lidt dårligere end de andre på det her. Det gap skal vi lukke. Vi har alle sammen set en SWOT-analyse, konkurrentanalyse, og så siger vi, vores økoandel er lidt lavere. Skal vi ikke arbejde med økologi? Og jeg tror, vores tilgang har været at vende det på hovedet og sige, det handler ikke om at lukke gapsene til de andre. Det handler om, at vi skal kunne svare helt tydeligt på, hvad er det, vi skal vinde på, hvad er det, vi skal stå for, hvad er det, vi skal score mål med, i stedet for at prøve at lukke gapsene til vores konkurrenter. Jeg synes, det er en stærk centrifugalkraft. Jeg tror, det er en menneskelig adfærd. Det her med at ville løbe i en retning. Jeg støder på det, selvom vi snakker om det rigtig meget internt hos os. Jeg støder på det hele tiden. De andre snakker om det her. Skal vi ikke også snakke om det her? De andre snakker om bæredygtighed. Skal vi ikke stille os op i bordet og råbe præcis det samme som alle de andre? Fordi det er jo det, kunderne vil høre. Og det er en stærk kraft, det erkender jeg. Men det er også en spændende ting at prøve at hive sig selv ud af den her centrifugalkraft og prøve at tænke lidt anderledes. Og her er 3 eksempler, som jeg har stødt på rigtig meget de sidste 6 år, hvor jeg har været her. Jeg tror, det er det spørgsmål, jeg har fået allermest, både internt og fra min bestyrelse og fra journalister osv. Det ene er, I har meget mindre private label, altså vores egne mærker. Alle retailers, de fokuserer på deres egne mærker. Hvorfor er jeres andel ikke mindre? Er det ikke det, I skal have gang i? Eller, I er jo ikke repræsenteret online. Det er jo der, væksten er. I skal simpelthen, I skal jo ind i online. Hvad er jeres planer osv.? Det har jeg hørt konstant i 5 år, og det samme med discount. Jeg tror, det faktum, at vi ikke har gjort det, har været noget af det allervigtigste for, at vi står der, hvor vi står i dag, at vi ikke er hoppet med, fordi der er blevet investeret rigtig mange penge, i specielt de 2 sidste, og det har ikke nødvendigvis været rigtigt for alle vores kollegaer, i hvert fald i branchen. Så jeg har været glad for, at vi blev hævet med i den centrifugalkraft, men egentlig har taget stilling til, hvad det er, vi gerne vil stå for. En anden måde at se på det på, det er, at hvis man kigger på dagligvaremarkedet, så er det stort set det lige op i discount og i supermarkedet. Og det er jo sådan lidt en fiktiv, for jeg tror ikke kunderne nødvendigvis ser det så skarpt adskilt. Men hvis man kigger på kapitalinvesteringer, og det er rigtig kapitalintensivt at drive supermarked, det koster rigtig mange millioner, både at åbne nye butikker, vedligeholde butikker, modernisere butikker. Så der går rigtig mange penge til det. Det vi kan se, det er, at langt størstedelen af de kapitalinvesteringer, der er i markedet, de går i den ene halvdel. Og derfor så gjorde vi det meget klart for os selv, at vi vil af en helt naturlig overkaste alle vores penge i at have en position i de resterende 49,9%, og så vil vi skabe, for Menus vedkommende, som er et tydeligt eksempel, vil vi skabe Danmarks madmarked, en tydelig position, som differentierer sig, og som tænker lidt kontra, både i kultur, men også i det kundemøde, som I forhåbentlig møder, når I træder ind i en menu. Men ingen roser uden toren. Fordi de der artikler, der har været, de har sådan på den ene side været, det her det kommer til at redde verden, og den anden har været, det bliver dommedag, og vi dør alle sammen, og vi får aldrig noget arbejde, og det hele går op i alt mulig energi, vi ikke har. Så der har selvfølgelig også været en stor opgave i at få at holde snor i, at det her bliver gjort på en ansvarlig måde, og at vi ruller det ud på en ordentlig måde, og også kunne svare ordentligt på de helt relevante og reelle spørgsmål, der er kommet. Det kan godt være, at nogle af dem har været blæst lidt højt op, men det har været nogle helt reelle og relevante spørgsmål. Så bæredygtighed. Der er ingen tvivl om, at det her det bruger helt vildt meget strøm. Så det er jo en rigtig umiddelbart dårlig historie ind i, at vi godt vil være en grøn fremtid. Og jeg er også sikker på, at den bæredygtighedsrapport, som vi kommer til at udgive i Microsoft her lige med, den kommer ikke til at se sådan ud, som vi godt kunne tænke os. Men jeg er også helt sikker på, at lige præcis det her værktøj faktisk er det, der skal til, at vi får løst de bæredygtighedsudfordringer, vi har.
Og det vi i hvert fald kan se, det er, at det nye hardware, der bliver udviklet ved hjælp af de her, som jo er det, vi putter ind i vores datacentre, det er 10, altså en faktor 10, ikke 10 gange, men en faktor 10 effektiv i forhold til det, der er der i dag. Og modellerne bliver i øvrigt mindre og mindre, så rigtig hurtigt kommer vi ned i noget, hvor vi ikke kommer til at bruge mere energi, end vi allerede gør, på at kunne levere på de her ting. Og så investerer vi i øvrigt i Microsoft vanvittigt meget i grøn energi, både med Vestas og Ørsted og fra Danmark. Men bæredygtighed er jo helt klart et rigtig vigtigt emne, som vi også er ude at tale meget om. Undervisning, ikke? DTU er alle startet med at sige, det er forbudt. Man må ikke bruge det her værktøj på DTU. Det er ligesom alle ingeniører, som ikke alle, men rigtig mange ingeniører i Danmark bliver uddannet her. CBS var sådan lidt mere, vi prøver at tage det ind og prøve at finde ud af, hvordan vi kan gøre med det. Og der har helt klart også været en folkeskolelærer eller to, der synes, det her det var lidt svært at have med at gøre. Så der har selvfølgelig også været noget der, som vi har været med ude og prøve at have en holdning til at gøre noget ved. Så er det den der med, at bliver vi alle sammen arbejdsløse. Der er jo nok nogle ting, der forsvinder, fordi vi kommer til at arbejde på en helt anden måde. Og sådan har det jo også været tidligere, når vi har lavet nogle store ryk. For 40 år siden, der var det 40% af danskerne, der arbejdede i landbrug. I dag er det under 10%. Så det sker jo, når nogle af de her ryk kommer, men det er selvfølgelig også vigtigt at forholde sig til det. Og som copyright, og jeg kunne blive ved. Der er jo helt klart nogle ting, der kunne risikere, hvis vi ikke håndterer det ordentligt, og hvis der ikke sker nogen, eller hvis der sker nogle ting, der ikke skal ske, som kunne komme til at smitte negativt af på brandet. Så hvad har vi ligesom gjort for at prøve at styre det? Og der er faktisk også rigtig mange, der spørger mig, men hvordan tør jeg rulle de her ting ud så hurtigt? Altså, har jeg styr på den der teknologi? Hvad kan der komme til at ske? Og vi har faktisk prøvet at rulle det faset ud, bare sådan meget hurtigt faset, kan man jo godt sige. Men det der skete, da vi kom med de første versioner af vores værktøjer sidste jul, altså lige i starten af 2023, det var, at der var 2-3 meget store danske virksomheder, der fik lov til at komme ind og være test. Og det gjorde man i hele verden, så der var kun 50 virksomheder i starten, der faktisk fik lov til at komme på. Jeg ved godt, ChatGPT blev sluppet løs, men de er ikke Microsoft-produkter. Så de her Copilot-produkter, de blev sluppet løs på en lidt anden måde. Og da det så ligesom gik godt, så fik vi lov til at putte 10 på, og så fik vi lov til at putte 25 på. Og så sådan, da vi kom om på den anden side af sommerferien, så begyndte vi at måtte sælge 300 licenser til hvem der nu gerne ville have dem. Og så er vi så her i starten af det nye år, der er vi så sluppet det mere fri, og alle kan købe os bare én licens. Og det har selvfølgelig været vores måde sådan at prøve at styre og have en rigtig god connection ud i markedet omkring, hvem der brugte det, hvordan de brugte det, og ligesom kunne hive håndbremsen, hvis det var, at der skete noget, der ikke skulle ske. Yes. Så noget jeg godt vil prøve at dykke lidt mere ned i er, hvad det der er sket, hvordan er vi endt her med den her situation. Noget af det Benjamin lige talte om med det her eksterne pres, både i form af kundernes forventninger, der er tårnhøje, men egentlig også den teknologiske udvikling, der udvikler sig eksponentielt. Det gør ligesom, at vi kan sige, at der er nogle ting, der afspejler sig internt i sådan driftsmodellen i virkeligheden hos organisationerne. Og det er lidt interessant at kigge på nogle af de her platformer har vi talt om i form af teknologi, men lad os prøve at kigge på de 3 andre og se, hvordan det her med mere og hastighed afspejler sig. Hvis vi tager people-delen først, synes vi i hvert fald, at vi kan se ret tydeligt, at det her med hastighed er blevet en fuldkommen integreret del af vores mindset, af hvordan vi tænker og agerer i organisationen. Det her det er bare en håndfuld af nogle af de mantraer, vi kunne finde derude, som alle sammen sætter enormt meget fokus på hastighed. Den øverste er nok den mest kendte, som jo kommer fra herren her, selvfølgelig af Facebook, om at move fast og break things. To be fair har de fjernet break things. De fandt ud af, at de breakede nok lidt for mange ting, og lidt for vigtige ting, så nu er det væk, men move fast står stadig tilbage. Og det bygger på det mindset, der hedder, hastighed er vigtigere end alt andet i virkeligheden. Det er hastighed først, og hvis vi så laver nogle fejl undervejs, eller der er noget, der går galt bagefter, så er det en lille pris at betale til gengæld for hastigheden. Og de andre er jo lidt det samme med fail fast, fail often, act like a startup, eller speeding tickets, not parking tickets. Det er alt sammen hastighed. Den nederste her, det er det nyeste skud for stammen. Det var et tweet fra Sam Altman i 2021, som lidt er blevet sagt, det er det nye Silicon Valley mantra.
som lidt af det her generative AI, kommet af det sætter i hvert fald ikke et mindre fokus på hastighed. Tværtimod, det bliver mere og mere og mere. Det skal gå hurtigt. Så igen, det er sådan, vi tænker og agerer i organisationer, det er sådan, vi fortæller hinanden, det er den gode adfærd, det er den gode beslutning, det er den, det handler om hastighed. Når det gælder vores processer, så synes vi også, at det med hastighed og mere er blevet en del af måden, vi arbejder på. Jeg er sikker på, at alle her kender de her ord med at arbejde agilt, arbejde i sprints, lave MVP'er, rapid prototyping. Igen handler det om, hvordan vi organiserer os rundt om arbejdet, at vi chunker elefanten op i nogle små bidder, for lynhurtigt at kunne skyde tingene afsted, fordi det igen er hastighed. Det er det at udkomme relativt hurtigt, som er det vigtigste. Vi spurgte jo ikke derhen imens. Så vinderen af årets CMO går til Vivi Kofod. Har demonstreret en enestående evne til at drive den her transformation inden for innovativ marketing, IA og kundeengagement hos gensiden. Hendes ekstraordinære lederskab og strategiske vision har været en katalysator bag jeres imponerende vækst og den succes, I har skabt. Og denne her dybe faglige ekspertise, som du bringer ind med dit team også, omkring digital udvikling, og det var virkelig noget, vi lagde mærke til, også med denne her skarpe indsigt på mennesket og det værdibaserede, så ikke bare tech for techens skyld. Og du har formået, et team har formået at skabe en succes, som fortjener bred anerkendelse. Under Vivis ledelse har Gensidige gennemgået en bemærkelsesværdig udvikling, hvor jeg er blevet positioneret virksomhed som førende inden for digital landskab i forsikringsmarkedet i Norden. Og ikke bare i 23, hvor I var vokset med 14%, men faktisk over de sidste 5 år. Så der er det her lange, seje træk, I har bygget op til. Men også jeres brandsomdømme og positionering er blevet mere gået op. Du har forstået at navigere gennem komplekse strukturer. Du har omstruktureret hele jeres marketing-team for at kunne leve den her change management agenda på AA, og du kombineret det også ved vision, handling, der har været afgørende for Gensidiges succes. Vivi, du har evner til at identificere og udnytte de vækstmuligheder, og det har ført til markante resultater både for den digitale tilstedeværelse og den organisatoriske kapacitet. Og din strategiske indsigt og dit operationelle ekspertise, for du kan begge, har været afgørende for den fortsatte vækst og positionering i et yderst konkurrencepræget marked. Så du har vist med din inspiration, dit engagement, din omsorgsfuldhed, tilgang til ledelsen, har skabt et positivt arbejdsmiljø. Men du kan næsten ikke klare det, kan jeg godt se. Men hvor medarbejderne trives i det her, det er jo ikke givet, når der kommer ny teknologi ind. Så Vivi, du repræsenterer det bedste inden for CMO-ledelse med dine evner til at skabe transformation, innovation, værdiskabelse. Du har lavet en imponerende track record, du er dedikeret til at rykke grænser for moderne marketing, og det gør dig fortjent til årets CMO 2024 med et klart formål, engagement, vision, har du sat standarder for Next Generation Marketing bør se ud. Og du er en kilde til inspiration for hele branchen. Skal vi ikke hylde? Hej alle sammen.
Tusind tak til juryen. Jeg havde ikke lige regnet med det her, så jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige, andet end at det handler om mennesker, og det handler om at løse problemer for rigtige mennesker, og for at gøre det, så skal man også tage sig af de mennesker, som man arbejder med. Og jeg har nogle fantastiske mennesker hos mig, som jeg er helt vildt stolt af i dag. Og så vil jeg bare sige til alle jer, der arbejder med marketing, I er nogle af de bedste problemløsere, jeg kender og har altid kendt. Så hvis der er noget, I kan, så er der løse problemer, så jeg tror, I bliver nasty til at tage ny teknologi til jer. Og så tak til de vildt søde 4 kandidater, jeg var nomineret op imod. I er også vildt dygtige. Så tusind tak alle sammen. Tak til alle. Tak for de flotte ord.